knække dem en efter en. Fordi de største rejser, de største mål folk har taget, det er et lille bitte skridt ad gangen. De har en vision, og når visionen er der, så deler du det op i små trin, og så tager du et lille trin ad gangen. Og så skal du sgu nok blive døreinstruktør i Thailand, eller Beach Baywatch vagt på Delray Beach, eller professionel jæger, eller lystfisker, eller hvad fanden du vil. Det handler om at udleve sin drøm. Vi har kun det her ene liv. Og hvis der er nogen, der synes, at du er mærkelig på en eller anden måde, så tænk over det mærkelige og se, om det ikke kan gøre dig til specielt. For mig var det at råbe. For mig er det at bande. Og ved du hvad der har bragt mig? Det har bragt mig, at jeg kan rette rundt i klipklapper, korte bukser, på Delray Beach, tjene fornuftigt med penge, gøre de ting, jeg gerne vil, være ærlig over for mig selv, have en god familie, have nogle gode venner, have et pissespændende arbejde, jeg vågner op til hver dag. Alt sammen fordi jeg har været mig selv og ikke har lyttet på, hvordan alle andre mennesker synes, jeg skulle være. Så hvis du ligger under på dine forældre, din kæreste, din kanariefugl eller andre, så er det på tide, du rejser dig op for dig selv. Stand up. Vær en mand eller kvinde. Find ud af, hvad du står for i dit liv, hvad dine drømme er, ikke alle andres, og gå ud og gøre dem i dag. Så gør du mig en kæmpe tjeneste, og jeg kan garantere dig for, at du gør dig selv en, der er endnu større. Ha' nu en fantastisk dag. For at starte ud, så må jeg nok fortælle, mit navn er Steffen Aarborg. Jeg er 15 år, snart 16. Og jeg har ikke været bad, så mit hår er frygteligt lige nu. Men det der er pointen med den her video, det er, jeg synes det er store ord, du sætter i. Store gode ord. Vær dig selv. Det er noget af det største, du kan fortælle menneske. Og nok også noget af det sværeste at fuldføre, som du jo så har. Det er jo meget inspirerende i forhold til, jeg har en lang fremtid for mig, og jeg ved endnu ikke, hvad jeg vil være. Jeg drømmer om at blive musiker, men det kan godt være om halvår, det siger jeg, eller maler. Så. Men inspirerende ord. Hvad jeg kom til at tænke på, og det skal ikke være fordi, det er ikke for at kritisere dig, men en tanke. Den første tanke, jeg faldt over, var, at nogle gange skal man jo også sådan gå gennem snot og ild, altså de ting, man nu ikke helt har lyst til, for at kunne nå lykken. Det kunne være for eksempel, hvis jeg tager min egen familie som eksempel. I starten der var de meget, meget fattige, og de har lige købt nyt hus, og der var gæld på, og ja, jeg har 2 brødre, vi var meget syge dengang vi var mindre og sådan noget. Der var mange ting, der sådan stablede op over hinanden, der ligesom gjorde det helt surt. Og så kom jeg til at tænke på, jamen, hvis de skulle have gjort det, som de gerne ville, skulle de så bare have taget os børn, og så rejst til et eller andet land, som de for eksempel nu havde lyst til, på pågældende tidspunkt, fordi det er jo det, de ville, og de ikke vil leve andres liv. Fordi det, de jo gør, det er at holde velstand, og eksempelvis kigge på deres forældre, eller kigge på, hvad siger min bankrådgiver, hvad siger andre mennesker, hvad skal jeg gøre, hvad kan jeg gøre for at få en bedre velstand? Skal de så bare have sagt, pyt med hvad de siger, nu gør vi det på vores måde. Fordi, det kan godt være, det er et dårligt eksempel, men det er det eksempel, jeg har lige nu. Fordi, hvis de bare havde rejst til Amerika for eksempel, eller Jamaica, fordi det er der, de lige havde lyst til at være, så ville jeg jo have mange ting, der går galt. Det kan være, at jeg aldrig fik mulighed for at tage en uddannelse. Det kan være, at vi ikke havde noget hus lige nu, eller hvad det nu kunne være. Og en anden ting, jeg også tænkte på, det var, hvis man skal tage stilling til, at andre folk kritiserer en for noget, man gør, eller man i det hele taget skal tænke over, hvorfor folk siger, som de gør, og man så giver dem et svar, er det så egentlig ikke, fordi man ikke er helt ligeglad? Fordi det virker for mig som om, du siger, at du bander, og du råber, du ved det godt selv, og jeg har også et frygteligt sprog, det er også blevet slået for mange gange, men altså, hvis man giver et svar, er det så ikke fordi, man på en eller anden måde har en slags medfølelse, eller hvordan skal jeg sige det? Er det så ikke fordi, man faktisk godt ved, at det er faktisk ikke helt okay det her, men at hvis man så giver en undskyldning, er det så okay at gøre det alligevel? Hvis jeg slår dig i hovedet, og jeg siger undskyld,
er det så en undskyldning for, at jeg må slå dig igen i hovedet, fordi jeg har sagt undskyld? Eller er det bare at vise, jeg synes faktisk godt, det gør ondt i dit hoved, men jeg er faktisk røvlig glad. Ikke for at kritisere, det er bare en tanke, jeg har. Jeg håber, du vil se det her, fordi jeg synes selv, det har en lille tanke i sig. Det kan godt være, det er bare mig, men det er bare, hvad jeg tænker. Giv mig dine tanker, hvis du har lyst. Altså, det er for helvede frit land med at gøre, hvad man vil. Vi ses.